Og her har vi så den, når elevatoren den er kørt ned igen. Og i stedet for at tage vand ind. Lige nu ser det ud til, at vandet det både køres vel. Nej, den er kørt ned til stedet og har trykket vand op. Ja, der har ligget vand ned i bunden af elevatorgraven, og nu er elevatoren kørt ned på, så nu kommer der vand ind fra siderne, og Jesus Christ. Det er interessant, det her. Jeg håber man kan høre det her på videooptagelsen, fordi det lyder bare ret voldsomt. Jeg ved, hvor længe den dør står åben. Wow. Det er jo åndssvagt. Velkommen til idræt.